Det ser virkelig godt ud. Jeg vil sige sådan her. Det er helt kudyn. Prøv lige at sætte det her fede rum ud. Det er en tidskapsel for et helt bestemt år 10. Ja. Hvad for et år 10 er vi i, Thomas? Jamen, vi er jo trådt ind i 90'erne. Og hvorfor er vi det? Det er fordi, vi skal spille en ny forestilling, helt beskrevet, der hedder What is Love? En vi elsker 90'erne. Hvad er det her? Det her, det er, hvad skal vi sige, next level jukebox musical. Vi tager jukebox musicalen og siger, hvad kan vi gøre, der anderledes inde i teaterrummet? En unik musical oplevelse. Vi kommer simpelthen til at sætte scenen ind midt i teaterrummet og sætte publikum hele vejen rundt om. Det lyder vildt. Det lyder rigtig vildt. Lige når man sidder oppe på scenen, eller man sidder nede i salen, så får man en unik oplevelse. Vi har talt rigtig meget om, hvordan giver vi publikum noget, de ikke har prøvet før. Hvordan tager vi det næste skridt i musicalens udvikling herhjemme? Ikke? Det er jo det, vi prøver med det her. Vi tager alt det, vi kender, og så ryster vi posen og vender det på hovedet, og så laver noget nyt. Og 90'erne, det var jo i årti fyldt med hits, med energi og rumpende bas, som vi aldrig havde hørt før. Ikke? Ja, det er jo klart, når vi laver en forestilling omkring 90'erne, så bliver vi jo nødt til at have noget hjælp. Og der har vi jo Chief One og altså Danmarks ukronede 90'er-konge, Riffy, fra Vi Elsker 90'erne. Og altså, de om nogen er jo garanter for den fede stemme. Vi vil virkelig, virkelig gerne give folk en good night out. Når man køber sådan en billet til What is Love, så bliver man fuldstændig pumpet op med fed energi og glæde. Man skal gå ud og tænke, hold nu op, det var den fedeste fest. Hvor er det mega fedt? Det vil jeg gerne være en del af. Kærlighed, passion, fest. Så kære publikum, 90'erne har ringet. Det er blevet tid til en musical. Og du er inviteret.